Det er søndag morgen, og vi er stået op, det vil sige, jeg er stået op for længe siden. Og nu er vi inde i Josés lejlighed, og nu skal Helle lige have kjolen ned, så kan man godt se. Altså herinde, det er jo simpelthen, det er jo, hvad hedder sådan noget, dagligstuen. Man kommer lige ind ad døren her, og så er det dagligstuen, hvor der er nogle meget spektakulære møbler og et fjernsyn. Og hvad? Buenos dias. Buenos dias. Buenos dias. Og så er der et fjernsyn og CD-afspiller. Han er ham der, hvad hedder han nu, ham der bor her? Men der er ikke vand i toilettet nu, Thomas. Der er ikke vand i toilettet. Marcos, er det han hedder? José? Nej, ham der bor her. Carlos. Han er alligevel, tror jeg, han har alligevel nogle penge. Han er spisestuen, og herinde er soveværelse, der er lidt mørkt. Og så går vi lige ud i når du bliver ved med at stå og arrangere dig. Køkkenet og badeværelset. Nu kommer der vand. Tror jeg, det lyder som om der kommer vand. Bum der. Jeg skal lige se om der er vand i. Jo, der kommer vand nu. Nu er den kommet igen. Og så skal vi lige til allersidst lige se herude. Det er fandme et hyggeligt sted. Den på, skal vi med, Thomas. Ja. Skål. Sådan der. Det er vores hjem. Sí. Momente. La música. De bonito música. Ay, no es convertible. No es convertible. Momento. I'm talking about 1830. Huh? Many years ago. 18 many years. Okay, but now there are no American tourists. No, the Chinese coming in 1830 from New York. Yeah, I understand. And then the other one coming from China. Ja, og så er vi simpelthen på Castillo de los Tres Reyes, modsat Havana by, som er derovre. Det er et pissefedt sted, det her. Og med havbruser. Og så Castillo, den er lige heroppe. Deroppe ser man lige. Og så sidder vi her på sådan et blanding af et fort og en terrasse og drikker piña, hvad er det nu, det hedder? Piña coladas. Salud.
lige kommet ind i Trinidad, så begynder det at pisse ned. Men det er ret fedt alligevel. Det er steder, man kan bo. Med hvad? Det var Nå, sådan noget... partikular. Ja, så partikular. Altså, så punkterede vi Helles cykel, og så ham fyren deroppe, han lappede den for os. Og han har så indrettet hele den her strand, som han har bygget, og lavet sådan små kunstværker. Flamingoer op på toppen af sådan nogle planter og små skulpturer rundt omkring. Og Helle lige et smut. Det er simpelthen for cool. Sí, it's a filmo. Det er Maritza, der står her. Alejandro her. Og de laver mad ude i køkkenet. Og så er det faktisk her, vi spiser. Det er pissehyggeligt. Og så vi skal have... See? Little. Camera. See, very little camera. Det er her, vi har lejet vores cykler. De er herinde, det her ret fede sted. Faktisk. Det er søndag, og vi er i La Boca, lille bitte by uden for Trinidad, hvor vi skal bo i nogle dage i det her fantastiske hus, som er ejet af 2 gamle mennesker, en kvinde og en mand. Her er vores yndige værelse. Vi er på Ancon-stranden mandag eftermiddag. Mandag formiddag. Derovre har vi lige købt nogle cigarer og noget rom. Det skulle have været 5 cigarer, men det blev til 25. Det skulle have været en lille rom, og det blev et halvt glas. Og ellers er der bare skidesmukt. Ha! Fik jeg lige hele der. Skidesmukt. Og se lige bjergene.
så bor vi lige om bag den der røde der. Sí, sí, muchas personas. Sí. Sí. De todo el mundo. De todo el mundo. De Rusia, de Japón, Yeah. de China, Corea, yeah. Australia, Nueva Zelanda, hasta de Nueva Zelanda hemos Sí, sí, tenido sí. personas de aquí. España, Italia, Canadá, Estados Unidos. Det er så sidste dag, hele dag i Havana, nede på Plaza Vieja. Så er det slut herfra. Vi skal lige have en iskaffe at slutte af på. Og så kan vi så, Helle og mig, sige Viva Cuba! Ja.